Rasmus, ny mand her i FC Helsingør, altså først og fremmest, hvilke overvejelser ligger til grund for det her skifte? Jamen, jeg skal have en masse spilletid. Fik ikke så meget spilletid i Lyngby til sidst, så jeg skulle ud og prøve noget nyt, så ja, det er en af de vigtigste overvejelser. Ja, så er der nogle ting med mit privatliv, som skulle hænge sammen, så Helsingør passede rigtig godt til mig. Nu så lidt på det her med, at din tid, i hvert fald den sidste tid i Lyngby, den bare ikke præger meget spilletid. Hvor ærgerlig er det over, at det sluttede sådan? Jamen, jeg vil jo gerne spille fodboldkampe, det er det, man brænder for, så jeg er da rigtig ærgerlig. Jeg synes, jeg havde rigtig meget at bidrage med. Der var lidt skader og lidt af hvert, så det var lidt svære betingelser til sidst. Så det er jeg selvfølgelig ked af, men jeg er klar til nye udfordringer. Hvor rusten er du? Jeg føler mig ikke særlig rusten. Jeg har forberedt mig godt og gav den også gas ud i Lyngby, selvom jeg ikke spillede, så jeg glæder mig bare til at komme i gang, så der er ikke noget der. Oprykkerne FC Helsingør, det er en ny arbejdsgiver. Hvad tænker du omkring den kommende sæson? Hvordan ser du den? Jamen, det bliver en hård sæson. Det er nogle gode hold, der er i første division, og det er en rigtig stærk række. Men jeg er overbevist om, at vi nok skal klare os rigtig godt. Vi har en god trup, og mit indtryk her i klubben det første stykke tid, det er rigtig godt. Så. Nu har de skilt sig af med Bobby Nielsen, der har spillet nede i centrale forsvar. Du ligner i hvert fald en direkte afløser. Men ud over spilletiden, hvad er så dine personlige ambitioner for den tid her i klub? Jamen, jeg vil gerne ind og bidrage med det, jeg kan. Det er både, hvis man spiller og ikke spiller. Så jeg har ambitioner om, at vi skal rykke os som hold. Ja, det er egentlig det. Hvor store forskel er der for Lyngby og så til FC Helsingør? Nu har der ikke været så lang tid, men sådan dit første indtryk? Ja, men der er selvfølgelig nogle omgivelser, som måske var lidt mere professionelle i Lyngby, men ellers så synes jeg ikke, at der er så stor forskel på klubberne.